Velkommen til denne læringsvideo i Revit 2012. Denne video her, der vil vi gennemgå interfacen og alle basisfunktionerne i Revit, og hvordan vi ligesom arbejder med programmet. Allerførst oppe i toppen heroppe har vi vores menubar, hvor vi har alle vores funktioner, og ude til siden hovedet i venstre side har vi vores properties, og vi har vores projektbrowser. Oppe i toppen af menubaren kan vi se, at der er nogle forskellige kategorier, og når man vælger en ny kategori, kommer der nye funktioner op. Under Home har vi vores primære bygningsdel, altså det kan være vægge og døre og vinduer. Og under Insert har vi mulighed for at link CAD-filer og DWF-filer og andre Revit-filer sammen med projektet. Og vi har mulighed for at load families eller andre Revit-objekter ind i projektet. Under Annotate har vi vores måleværktøjer, og vi har vores detaljeringsværktøjer. Og så har vi mulighed for at tag forskellige bygningsdele. Under Analyze har vi mulighed for at analysere vores model i forhold til energi og structure. Har vi alle vores bærende komponenter i byggeriet. Massing and Sites, der har vi mulighed for at lave en specifik geometri ud fra et modelleringsværktøj. Og vi har vores terrænværktøjer. Under Collaborate har vi mulighed for at oprette forskellige worksets. Og det er i bund og grund det samme som hvad kan vi relatere til? Lidt ligesom lagstruktur i AutoCAD. Altså man har mulighed for at oprette nogle worksets, for eksempel på ydervæg og på vinduer og på tag, og så kan man arbejde individuelt i forskellige worksets, og man kan tænde og slukke for dem, sådan at modellen ikke bliver for tung at arbejde med i store projekter. Under View har vi noget, vi kalder View Templates, altså vores grafiske opsætning. Når vi har her, når vi laver detaljer, og vi har snit, når vi har revisioner, og når vi skal lave et nyt sheet, altså trække vores model ud på en tegning. Under Manage har vi lidt opsætning omkring vores materialer og objekter og generelle settings opsætning. Og vi har design-option og add-ins. Det her, hvis man tilføjer nogle plugins til Revit, så vil de komme til at ligge under add-ins her. Og til sidst har vi så modify, hvor der er sådan, at vi har nogle forskellige værktøjer til at modificere de forskellige bygningsdele med. Nede i properties hernede, når vi står i view, uden at have valgt et objekt, er det selve view properties, vi arbejder med. Der står altid her, hvilke objekt eller hvilke view, det er, vi arbejder i. Og lige nu er det floorplan. Hvis vi klikker på en væg, kan vi se, at der vil komme til at stå den generic wall, og så type væggen. Og så får vi nogle andre parametre frem. Men hvis vi lige klikker ud i tomrum og hovedet, kommer vi tilbage til vores view. Og her har vi så forskellige opsætninger for viewet, blandt andet view range og cut range og view scale som målestok og så videre og så videre. Herude har vi vores browser, og vi har i det her tilfælde taget udgangspunkt i BIM Objectors template. Derfor ser browseren lidt anderledes ud end hvis man åbner en default template i Revit. Men vi har vores design og modellering, det vil sige under den første kategori. Det er her, vi designer og modellerer vores modeller. Og under layout og detaljering er hernede, vi detaljerer modellerne, så de er klar til print og udgivelse. Under analyse og information har vi lidt forskellige analyseværktøjer. Og så har vi noget skemaopsætning, og vi har vores sheets, altså her vi sætter vores tegninger til print, og
Det lukker lige det her. Sådan. Og nede under families, her kan vi se alle de forskellige families, der er i templaten, og der er i projektet. Så hvis man åbner en tilfældig, f.eks. doors, kan vi se, at det her det er de typer døre, vi har, der er i projektet. Så det vil sige, at når vi går op under home og vælger doors, sådan her, har vi mulighed for at vælge de forskellige dørtyper her, og det er også de dørtyper, som I kan se herover til højre i jeres browser. Så her har I altid mulighed for at se, hvilken familie og objekter I har inde i jeres template. Det var lige en kort gennemgang af, hvordan Revit er bygget op med hensyn til infrastrukturen og interfacen i Revit. Tak for nu.